Sebastian, hvad er du ved at lave? Jeg har fanget 4 ben. 4 ben, må vi se? Har du dem? Du kommer her! Nej! For I var sindssygt. Ofte stilles spørgsmålet om, hvordan rumrejser fungerer, og hvordan de navigerer ud i rummet. Og det vil vi så finde ud af med denne film. Hvordan løfter en raket sig fra jorden? Det ved vi ikke rigtigt. Vi ved, der er noget med raketlinjer at gøre. Men hvordan fungerer det? Det vil vi gerne det vil vi selv gerne forklare det. For I var sindssygt. Kongerne af Næstved 2014. Ja. For at beregne hastigheden af raketter, skal vi benytte raketligningen. Raketligningen lyder: hastigheden er lige med udstødningskraften gange logaritmen af massen af raketten plus massen af brændstoffet i raketten, divideret med massen af raketten. For at formindske brugen af brændstof til raketten, når det skal op i rummet, kan man bygge en rumelevator, som så skal bygges ved ækvator. Så skal den være 40.000 km høj op til sensorvægten, altså, så den er ved det geosynkrone kredsløb. Og det geosynkrone kredsløb er der, hvor det tager jorden 24 timer at dreje rundt. Og den er der så punktet mellem ækvator og platformen ikke bliver forskudt. Læseren er som sagt en formindske brugen af brændstof for raketten, når det skal op i rummet. Men der er en hel masse dårlige ting ved den, fordi der kan forekomme rigtig mange ulykker og meteorer, der kan ramme den. Og desuden koster det også utroligt meget at få et kabel, som er 40.000 km højt. Navigation er et stort spørgsmål i rummet. Hvordan fungerer det? Og det vil vi rigtig gerne finde ud af. Og derfor vil vi selv gerne lige fortælle det. Are you ready to be sindssyg for 2 hours? Yeah. Are you ready to be sindssyg for a week? Yeah. Are you ready to be sindssyg forever? Hvad så der? Vi er så ude på orienteringsløb, og vi er ved at finde nogle koordinater, som vi har fået besked på. Formålet med orienteringsløbet var, at vi skulle kunne aflæse koordinater og bruge sekstanten til at kunne måle højde og bredde på forskellige objekter. Og derved kunne navigere rundt, ligesom de gamle opdagelsesrejser. Ja! Okay, nu er vi i gang med at finde bredden af den der sø-ting. Det der vand der. Nice. Nu må jeg gerne kunne spille. Yes. Måden vi gør det på er, at vi bruger en sextant, som Madsen har i hånden. Giv ham den. Den her. Yes. Og så tager vi 2 punkter på de her fliser. Vi har en stående dernede, hvor Victor står lige der. Og så havde vi en stående dernede. Ja, og en stående dernede. Yes. Fordi vi kender afstanden mellem de 2 personer, så har vi også allerede en længde. Og afstanden har vi fundet ud af, vi fandt ud af, hvor lang en flise var. Og så ganger vi bare op. Ja. Så tog vi 2 vinkler, fordi den ene står vinkelret på der, hvor vi måler over på den anden side af søen. Så ved vi allerede den 90 grader. Og så måler vi vinklen derfra, ind på den anden side af søen. Og den fik vi så til 77 grader. Og så kan vi bare, fordi vi allerede har en længde, og vi har 2 grader, så kan vi bare putte den i triangle solver, og så finder vi ud af, hvad afstanden er herfra og hen til søen. Yes. Vi har så ud fra vores resultater fundet ud af, at bredden på søen er 194 meter. 194 meter. 194 meter. Og nu skal vi finde så højt på bygningen, ikke? Det er ret nice. Den anden opgave i orienteringsløbet var, at vi skulle finde højden af et højhus. Og højhuset, vi skulle finde højden, var at det her højhus, som også er symboliseret her på min flotte tegning. Måden vi gjorde det på var, at vi tog vores sextant
og stillede os og kiggede i øjenhøjde mod bunden af bygningen. Og så tog vi sekstanten og langsomt løftede den op, så vi kunne se toppen af bygningen. Det gav os så en stor trekant, som man kan se her, som med vinklerne A, B og C. Ud fra det kan vi ikke finde højden af bygningen, fordi vi ikke har nogen længde. Og vi kan ligesom ikke måle, hvor langt der er hen til bygningen, fordi den var rimelig langt væk fra os. Det vi gjorde var så, at vi gik en vis længde længere frem, som vi kendte, og lavede den samme måling igen, men bare længere fremme, så graden A1 blev større, end den var før. Grunden til, at vi gjorde det, var, at nu har vi lige pludselig en lille trekant, hvor forholdet er det samme som i den store trekant. Og fordi vi kender denne her afstand, og vi kender de her to vinkler, A og A1, så kan vi finde hypotenusen på den inderste trekant, det vil sige denne her streg. Og når vi har fundet længden på den, så har vi både 90 grader hernede, som er en vinkel, og A1 vinkel her, og hypotenusen. Så vi har to vinkler og en længde. Og ud fra det, så kan vi så finde ud af hvad høj bygningen var. Vi fik den så godt nok til 9,4 meter. Fordi at vi stod rimelig langt væk, og det var rimelig umuligt at se, fordi det var overskud en stof. Så det er ikke det bedste resultat. Der er noget galt med sekstanten. Done. Vi skal nu tælle rigtig mange skridt fra post 2 til post 3. Fordi vi kan. Okay, Sebastian, hvad er det, vi laver nu? Vi tæller skridt fra post 2 til post 3. Okay. 44. Og hvad skridt er vi på nu? Vi er på skridt 260. Det er rigtigt. Og Yes. hvor langt er der så til post 3? Det ved jeg så ikke. Det finder vi så ud af. Men det er fint nok. Det gider jeg Søren på kameraet. Og vi bliver ved med at gå, indtil vi kommer til post 2. Han bliver ved med at gå konsistent som Slash 3. Haha. 493 skridt er 82 cm. Okay. Mads, 600. Mads, hvor hvad vi ser her og forklare anstødsmåling. Vi er ved post 3 nu, og vi ser en motorvej, hvor der er kø. Hvad ser Og lige nu, Der er sådan en hvid bygning. lige nu, der har vi talt skridt fra post 2, der var helt dernede, til her. Det er ret magisk. Ja, okay. Hvad vi glemte at sige, var, at der var 493 skridt, som vi talte fra post 2 til post 3. Og vi målte så hver skridt til at være 82 cm lange. Og det ganger vi så med alle de skridt, som var 493. Og det blev så et samlet resultat på 404,26 meter. Post 4 handlede om, at vi skulle tage et billede af vores yndlingsbil, som i dette tilfælde er den hvide Hyundai. Derudover skulle vi tage en masse billeder af Art Deco-stilen, som symboliserer den kultur, vi ser i dag i Miami. Art Deco er en stil, som folk fra Miami har dekoreret deres huse på, for at få dem til at se specielle. Okay, vi står nu ved post 5, som er obelisken der. Og opgaven der var, at vi skulle stå her, og så skal vi tage graden derhen. Altså vi skal stå med et kompas, og skal finde ud af, hvor mange grader den her er, nord eller vest. Og vi fandt så ud af, at den er 330 grader nord. Ja. Det skal vi så bruge, så vi er færdige vel? Vi er færdige. Nej. Det skal vi bruge, fordi vi skal ind til en anden post, hvor vi også skal finde graderne. Hvor den er. Og så skal de grader, så skal vi lave 2 streger på et kort, og så finde ud af, når de grader krydses, hvor er det så? Og det er så den ene grad. Nu skal vi hen til den anden grad. Fade out.
det. Vi er nu ved det andet ting, vi skal finde koordinatretning mod. Og det der hus, tror vi. Vi ved det ikke. Vi er så godt beskrevet. Og det har vi fået til 256 grader nord. Så nu skal vi tilbage på hotellet på et kort, og så skal vi finde retningerne og finde ud af, hvor de krydser, og hvad øen de krydser på hedder. Den røde dråbe med den sorte prik ind i symboliserer vores koordinat, da vi var ved post 5. I post 5 skulle vi finde koordinatretningen mod obelisken, som er symboliseret med den lille røde ring midt ude i vandet. Den kompasretning fik vi så til 320 grader nord. Det vi så gjorde var, at da vi kom hjem, så åbnede vi for Google Maps og skrev vores koordinat ind, og satte vores kompas på computeren, på skærmen, og målte 320 grader nord, og kunne så lave den her lange røde linje, især på skærmen her. På billedet ses der vores koordinater, som vi var på post 6. Opgaven med post 6 var, at vi skulle måle kompasretningen mod et stort højhus, som vi havde fået oplyst, hvad var. Og kompasretningen fik vi så til 256 grader nord. Så kom vi hjem og gjorde det samme, som vi havde gjort ved resultaterne fra post 5, som var at lægge kompasset på koordinaterne, vi var på i post 6, og lave en rød streg ud fra de 256 grader nord, som vi havde fået. De her to streger, I nu ser på billedet, er de to streger fra henholdsvis post 5 og post 6. De to streger her er de to forskellige posters, kompasretninger, og de har begge to skæringspunktet i øen Rivo Alto Island. Og på den måde fandt vi ud af, hvad skæringspunktet mellem de to kompasretninger fra post 5 og 6 var, ved hjælp af kompas, Google Maps og virkelig sej viden. Welcome to Club 7. Hullet på stedet i samme størrelse. Er der nogen af jer, der filmer? Simon, filmer du? Jeg er i gang, mand! Skal jeg forklare, hvad vi gør? Ja. Klar. Vi er i gang med at finde solens radius. 10 cm her. Og det gør vi med et hul i et papir. Hvad er det? På mine boobies. Ja. Så den her, så er den cirka 10 cm ved 9,5. Du ser godt ud i dag, Svend. Ja, ikke? Okay, hold den stille. Jeg Så når det går. Den er 5 mm, jeg kan mærke det. Jeg kan mærke det, gutter. Du skal ellers ikke Virkelig bevæge svært, så fordi det er meget. virkelig svært, at du holder den meget stille. Så stille, ikke? Ej, hvor er det hårdt at sidde sådan her. 8 mm. Dem er... 8 mm, godt. Hvad var den, Sebastian? Du er ned med send. 8 mm. 8 mm. Ved 10 cm. Det er 10 cm er det 8 mm. Filmer nu. Ja. Vi er i gang med at lave sidste måling i Find radius på solen fra sødet. Yeah. Flytter den altså? Vi har lavet 5 af dem nu. Hvad gør jeg, dude? Jo, du gør helt vildt meget. Godt, Og folk diskuterer og har det dårligt. 6. Prøv at tage solbrillerne af, Sebastian, så man kan se dine øjne. 6. Du er 6 ved 7,5. Sådan der. Hej hej, folkens. Er du klar? Resultatet ved dette forsøg var, som dette skema viser. A viser afstanden mellem de to papirer, og B viser diameteren af lyskeglen. I første forsøg, så tog vi 10 cm afstand mellem de to papirer, og lyskejlens diameter blev 8 mm. Og så tog vi det, hvor afstanden mellem de to papirer var 5 cm, og så blev lyskejlens diameter 6 mm. Grunden til, at vi gør det, det er fordi forholdet mellem A og B, det er det samme som forholdet mellem solens diameter og solens afstand til jorden. Hvis vi tager B og dividerer med A, altså 8 mm her, og 10 cm, og dividerer med 10 cm, så får vi, så forholdet mellem de to tal, det er det samme som solens diameter divideret med solens afstand til jorden. Det vil sige, at vi kan altså lave en solve, hvis vi gerne vil finde ud af solens diameter. Det vi gør er, at vi sætter 8 divideret med 10, 8 mm divideret med 10 cm, det sætter vi lige x over solens afstand til jorden, som godt nok er, hvad var det, 149 milliarder meter. Det var mange meter. Det er det her tal her, hvis
det interesserer nogen. Det kan ikke se tallet. Nå, så er der spids ligegyldigt. X, det kommer så til at blive solens diameter. Og det her, alle de her tal skrevet med blyant, det er så x for de forskellige, solves vi har lavet. For de forskellige tal her, vi har i skemaet. De her resultater har vi så fundet middelværdien for, som er, som er 1,1591 gange 10 i 10 meter, og det er solens diameter. Done. Den er som om at vandre. Ja, Siger du kloge ting lige hurtigt? Kloge ting? Hvad er vi ved at lave, Sebastian? Vi er ved at finde ud af jordens rotationstid. Hvordan gør vi det? Det gør vi, vi har et lille hul i det her papir, hvor solens stråler så går igennem, og så rammer det her papir hernede. Og så der, hvor solens stråler rammer lige centrum af, den lyskejle, der laver vi en lille prik, og det gør vi så med et tidsinterval på et kvarter. Det gør vi så et par gange, og så burde det gerne give et dejligt afrundet kurve. Ja. Og så kan vi finde, og så hvis... Ja. Godt. Opgave 2 resultater var, at efter hver kvarter, så fik vi en lille prik her. Og som hvis man egentlig kigger rimelig close, så kan man se, at vi har skrevet små tider for, hvornår hver prik er. Men, hver prik symboliserer, at der er gået et kvarter. Så det vil sige, at afstanden mellem hver prik, det er et kvarter. Så vi har prøvet, så godt vi kunne, at tegne en cirkel rundt, om der passede ind på alle de her punkter. Der passede en cirkel over punkterne, og så har vi så fortsat den, fordi den her cirkel så skulle repræsentere et døgn. Så det vil sige, at hver eneste gang afstanden mellem to små prikker var her, så vil det symbolisere et kvarter. Det kan I se, at vi har lavet en masse små prikker, fordi vi tog afstanden mellem de her to, som er et kvarter, og så lagde vi den igen på cirklen, og igen på cirklen, og igen på cirklen, og igen på cirklen. Og hver eneste gang vi lagde den en gang til, så var der gået et ekstra kvarter. Det har vi så gjort hele vejen rundt, så vi har fået cirka 9,7 timer. Så altså, ifølge vores beregninger, så er en dag 9,7 timer lang. Ups. Yes. Godt. I det første forsøg, vi lavede, hvor vi skulle finde solens distance til jorden, så nogle af de fejlkilder om, forkerte data, man kunne ende op med at få, er på grund af, at for det første, så de to papirer, man skal holde over, over hinanden, de skal være parallelle, hvilket er meget svært, når man skal stå og holde dem med hænderne. Og så skal de stå vinkelret på solen. Det er meget svært at sætte noget vinkelret på solen, når du ikke må sådan kigge direkte op. Og så også fordi, at vi selv skulle holde med hænderne, de her papirer parallelt med hinanden, så rystede den lille kugle, der skulle ikke så meget bevægelse til det øverste papir, før den lille kugle, lyskejl, den rystede meget. Så det var meget svært at måle den, og vores lineal var ikke ligefrem præcis. Og på det andet forsøg, det var der, hvor den lineal, vi havde i sandet, den var helt, kunne ikke være sikre på, at den var helt lige. Hullet i den var lidt for lille til at gøre det, og så stod den også i sand, som ikke stod helt fast, som vinden kunne, og så skubbede lidt til den. Og det kan give meget forkerte resultater. Plus at, som man kan se i videoen, så vores cirkel, den er ikke perfekt rund. Den er faktisk lidt flad for oven, der hvor vi har vores punkter. Så det er meningen, at den skal være større. Hvilket giver mening, når vi kun har fået 9,7 timer, tror jeg det var. Og det døgn ligesom er 24. Så det er nogle af de ting, der er lidt, der er det, man kan kalde benspænd for forsøgene. Ja. First, what's your name? My name is Desiree. What do you do for a living? I work at Forever 21. What? I work at Forever 21. Okay. And are you original from Florida? Yes. Have you ever visited the Kennedy Space Center? Yes. What did you think about it? I like it. You liked it?
Do you often think about the universe? In what way? Just curious on like, are we the only people? And Do you think we are? No. So you believe in aliens? I believe there's something else out there. I don't believe in like aliens. I wouldn't call them aliens. They might be humans. Okay, so just another life form. Yeah. Okay. Do you think the universe is infinite? Yeah. And what do you think about astronauts? I don't know really. They can do more, I guess you could say, than finding out certain things. Okay. Do you want to become one? You have the chance? No. Why not? No, it's too much time on going out to space and they don't do nothing but bring rocks and dirt. Okay. Alright. I think that was it. Thank you, thank you. Det her snakkede vi i går fra pigerne. Det er deres nøglekort. Og vi har lige været på Kentucky Fried Chicken. Vi skide rimelig hårdt. Og de er ude og sole sig. Så det er nu, de skider på deres toilet. Yes. Vi ses. Nu er det lukket. See you on the other side. Simon står lige nu og skider på toilettet. Jeg ved ikke, om han står. Og der lugter rimelig hårdt. Det var ham, der er i gang med at føde. Og se. For helvede, mand. Skal vi smutter? You never walk alone. We love you, Nestor. We love you, Nestor.